Velkommen til den her video. Den her video, det er en speciel dag for mig, og jeg synes, det er en mega fed dag også. Det er faktisk et par dage siden, det skete, men lige her foran mig, der er noget nyt til kanalen. Noget, jeg egentlig har glædet mig til på et eller andet tidspunkt at have, så jeg egentlig kan udvide også med at lave noget bilcontent og lave det bedre i forhold til at stå på gulvet eller over en grav eller et eller andet. Så det jeg egentlig har fået til kanalen, det er et super fedt værksted. Og ja, vi skal jo selvfølgelig ind, så I kan se værkstedet. Og jeg har nøglerne her. Så vi prøver lige at låse os ind. Og så er vi altså, nu skal kameraet lige have lov at fokusere. Vi kan lige tænde noget lys ind. Sådan der, og så er vi altså inde på det super fede værksted, jeg har fået fat i her. Det er, altså, i forhold til, hvad jeg egentlig havde håbet på at kunne få, så er det et kæmpe værksted, jeg faktisk har fået nu. Så jeg brokker mig ikke. Der er plads til, jeg kan have min bil holdende herovre, Passaterne holdende her, samtidig med at jeg stadig kan lave bil her. Så det er super fedt. Der står stadig nogle ting herinde fra den tidligere, der er gået her, og det skal han selvfølgelig hente. Men ja, det er det værksted her, jeg har fået fat i, og det skal bare indrettes. Selvfølgelig der går noget tid, før jeg kan få muligheden for at få mig en lift, og det er, ja, det er jo sådan det er. Men til at starte med, så har jeg i hvert fald et fint værksted. Jeg kan stå indendørs og lave bil. Jeg har plads nok til at kan åbne alle døre fuldt ud. Jeg skal ikke tænke på, at der ikke er plads eller noget som helst. Så det er fint, og det ligger cirka 10 minutter til et kvarter fra, hvor jeg bor. Så det er også til at overleve distancen der. Det var værre med, som det jeg havde i Nakskov, det var omkring 40 minutter, 3 kvarter hver vej for at komme til det. Så det var omkring 1,5 times kørsel hver dag, når jeg kørte derned. Så det er en del bedre, og så ja, så lejen den er også attraktiv for mig, så lige nu der er det leje, men ja, jo se om det bringer, om jeg fortsætter med bare at lege det her eller hvad. Men ja, udsigten er i hvert fald til, at jeg kommer til at gå her i lang tid. Men når det er sagt, så skal vi jo selvfølgelig lige have Audi ind, for jeg kan lige så køre den indenfor, når jeg har muligheden, og Rasmus han kommer om ikke ret lang tid, og så skal vi ned og hente Passaterne og have stillet dem herinde på værkstedet. Så jeg kan lige så godt få Audi ind og holde i skyggen, hvor det er lidt køligere, når jeg har muligheden for det. Audi'en er kommet ind på værkstedet, og ja, det klæder den at holde herinde. Og nu når Audi'en den holder her, så kan man egentlig også se, hvor meget plads der egentlig er i forhold til, hvad jeg egentlig har været vant til at arbejde på. Jeg har sindssygt meget plads, så det kan kun blive godt. Og så som man kan se i gulvet her og herover, der har stået en lift herinde før, og det er fordi den garage her, det har været brugt som et værksted for et entreprenørfirma. Ja. Det er faktisk min chefs firma, der har haft det her som værksted, indtil de købte et andet firma og flyttede det værksted ned til der, hvor det ligger nu. Så det her, det er faktisk det gamle det er autoværksted lager for et entreprenørfirma, så det forklarer også lidt størrelsen på det, kan man sige, når man tænker på, at der skulle være opbevaring af værktøj, og der har skulle være mulighed for at kunne lave biler og sådan noget. Men jeg fik muligheden for at kunne lege det her, og der kunne jeg altså ikke sige nej, når jeg så den bygning her, og når
man fik den lejeaftale, som jeg har på det her. Så det er super fedt. Nu har jeg muligheden for at kan lave bil, og som sagt, jeg skal have en lift på et tidspunkt herinde. Så er Rasmus kommet med det lille transportmiddel til 2 biler. Dag. Hvad synes du? Og stadig med lige tror. Det er meget godt fundet, ikke? Ja, Masser af plads og god belysning. ja. Så nu er det ikke noget med, at man står klokken B om aftenen og til, fuck, jeg kunne godt bruge mere lys. Ja. Det har man oplevet andre steder. Ja. Så med det. Jeg tror faktisk, den lampe, der er deroppe, den havde været rigelig. Siger du ikke? En lærerlampe. Ja. Så, men jeg tænker, det er her, Passaterne de kommer til at holde sådan skråt ind. Og så er der plads til at lave bil. Ja, Den første bil, jeg kommer til at lave, ikke? Du gætter aldrig, hvad det er for en. Ford. Dog ikke. Min forældres Peugeot. Selvfølgelig. Så den kommer til at indvie mit værksted. Ja. Peugeot. Nå, værkstedet er låst af, og vi skal ned og hente den første af de 2 Passater. Så det bliver rart at få Passaterne til derpå, så jeg egentlig ikke skal køre så langt, hvis jeg skal ned til dem. Og nu kan jeg forhåbentlig lave lidt mere på dem igen. Selvfølgelig, det kommer stadig til at være begrænset, hvad der sker med Passaterne. Jeg har stadig ikke noget svejsværk og sådan noget heller, så det kommer til at være begrænset, hvad jeg kommer til at lave på de Passater. Men vi skal i hvert fald have dem herinde i værkstedet, og så kan jeg tage det derfra, når de kommer hjem. Au, jeg ved ikke om I kan se det, men i Passaten derinde, der fandt vi et hvepsebo. Der flyver stadig en del hvepse rundt, men dernede på den ene bagagerumsbeklædning, der blev jeg sgu lige stukket på fingrene af den ene. Så Rasmus er i gang. Bremserens dræber dem. Ja. Så, De kan i hvert fald ikke tåle. Der er mange. og Rasmus han er i gang med det. Ja. Søg. Fucking. De flyver omkring dig. Ja, nemlig. Det der pisse sådan. Jeg synes ikke, der sker noget med dem. Nej, det bruger de her dåser i let i. Dåser. Fuck, der er mange. Ja. Det er et stort hvepsebo. Ja, Meget stort. det er nemlig meget stort. Og vi kunne ikke se det, da vi skulle have den plade derude. For den lå med ydersiden opad. Så vi kunne ikke se hvepseboet. Vi kunne bare se, at der var en del hvepse, men vi vidste ikke, hvor det var henne. Og så tog jeg fat i pladen og blev så stukket på fingeren. Prøv at se det hvepsebo der. Det er sygt. Så er det lukket. Så er den lukket. Der skal vi bare have en grå op på traileren. Ja. Kør. Nu kommer jeg til at tænke på, at jeg har himmel liggende. Kan jeg overhovedet se noget? Du kan bare dukke dig. Jeg fik lukket lidt for meget, det skal den ikke. Og forresten, det er til dit ret.
Jeg havde min. Hvor du havde den? Sådan der! Det er heller slet ikke dumt det her. Rasmus, skulle jeg få dig til at lukke det? Bare start og køre over, jeg skal nok lukke. Jeg skal lige huske den, jeg giver jo. Sådan lukker man en dør. Det er det slet ikke ubelejligt. Fedt. Fuck, det går nemt ud den her, mand. Den vil ikke mere. Jeg vil gerne have den lidt længere frem. Lidt længere frem. Oplæg. Yes. Ja. Man sidder og er ikke særlig fantastisk. Jeg har fået sved i øjnene. Der er også en sauna at sidde i den her. Nå, er det det? Så er min køleskab. Klar til at køre med Passat nummer 1. Og så kommer Passat nummer 2 bagefter. Efter en tur til Nykøbing og så ud og få noget at spise, ikke? Jo. Nå, vi kravler ind igen. Ind med røven. Under himlen. Og op igennem hullet. Det lyder forkert. Hey, jeg kunne få fat i dør. Sædet er løs, så det skal jeg også passe på med. Og ned vi går.
Hvad, sidder du godt derinde? Det er en ovn. Der var en Passat hjemme. Hvorfor tog jeg nøglen ud? Det ved jeg da ikke. Du skal bare åbne. Så skal vi lige... det her, det er den nye form for quick release. Værsgo. Tak. En Passat hjemme. Og selvfølgelig, jeg har lukket porten igen, men så skal vi bare den næste hjem, som skal holde lige her ved siden af. Så det går fremad. Vi tager bare en tur mere til Nakskov. Ja. Jeg håber, den der op, den virker. Kommer den ud? Ja. Det køler. Jeg tror nu. Jeg har sat den til at begge to til at køle. Se om det egentlig virker, så må vi se om jeg kan få noget koldt luft herinde. Man kan den her over mig. Så har jeg ikke noget, du ikke har. Et værksted med ærken. Jeg har liften. Den får jeg også på et tidspunkt. Ja, det siger du. Så det er faktisk en fed opgradering. Gå fra et værksted, hvor man egentlig bare havde en krav, og der var ikke ret meget plads på den ene side af bilen, til at have det her, den store hal her, og så der ærken. Det er specielt, det er fedt. Så jeg glæder mig til i morgen, når jeg for første gang skal lave en bil i det værksted her, og så kan gøre det med aircondition. Jeg glæder mig. Så skal den sidste Passat bare op på traileren der, og så ja, skal vi bare have den kørt til Nykøbing også. Nå, Rasmus, jeg har sagt, den larmer lidt mere end den anden, den her. Ja, det kan jeg se. Hvis den vil starte. Den vil ikke rigtig så gas. Der var den. Vi prøver. Fuck, det bliver varmt det her. Koblingen ned. Bakgear. Den har sat sig ned i et hul. Det er varmt, det er ret her. Den er fandme dårlig til at holde gas, den her. Så kom Passat nummer 2 på liften, eller på traileren. Den var ikke så glad for at holde sig i gang, den her. Nej. Men jeg mener også,
Jeg mener også, den har en dårlig turboslange her foran. Den har ikke nogen turboslange. Det er derfor. Har ikke nogen luftfilter, kan jeg sige. Det er derfor, det er rigtigt. Der var ikke noget. Så det forklarer, hvorfor den ikke vil holde sig i gang. Ja. Den ligger der. Nå, hvor godt virker airconen på værkstedet, det finder vi ud af nu. Det er dejligt. Airconen fungerer. Er det luksus? Ja. Aircondition, det tager man altså aldrig fejl af. Shit, det er lækkert. Tændt aircondition, sat til 19 grader herinde, og der er bare lækker temperatur, når man går ind. Ja. Fantastisk. Desværre så kan jeg så ikke have den tændt, imens jeg ikke er her natten over og sådan noget. Der skal jeg slukke den, ikke? Men bare det, jeg kan møde op på værkstedet her, starter aircon, og så køler den det stille og roligt ned. Det er fedt. Nå. Den krog skal have en marker holdende ved siden af. Og den har vi hævet. Så jeg vil lige åbne porten, og så skal vi have den fine, grønne Passat ind. Og så kan vi lukke porten igen og nyde aircon. Nå, så må vi se, om jeg kan starte den igen. I bakgear. Den larmer lidt. Har vi gør lige noget her. Bakke. Den er ikke glad for ikke at have nogen luftnærsmåler. Har den en turbo? Jeg er lidt i tvivl. Eller er det bare den der mærkelige højtaler, jeg havde på min Corsa engang? Jeg ved det faktisk ikke. Nå. Bæk. Passater. Kom ind og hold. Nu ligner det bare, at jeg har et eller andet psykisk med Passater. Ja. Jeg kan ikke gøre for det, okay? Jeg blev tabt som lille. Skal vi lige hente min klavier og stille herinde også? Så vil det bare helt se helt fucked ud. Nå, begge Passater kommet ud på det nye værksted. Og ja,
så har jeg jo masser af plads stadig her til at gå og skrue på biler. Så helt perfekt sted, og jeg tror Rasmus er en lille smule misundelig. Nej. Og så... Aircon. Ja, Aircon, det er sindssygt rart. Vi går herinde i et værksted der, hvor vi står her, det er perfekt temperatur. Så går vi derud, og klokken den er faktisk 8 om aftenen, og vi koger derude. Når vi så har været derude i 2-3 minutter og går herind, så føles det som, at man går ind i køleskab. det er så fedt. Så kan bekræfte, at airconen virker. Vi havde et lille problem med airconen herover. Drænet til kondens, det var stoppet, så der var vi lige ude og blæse det rent, så nu er der ikke nogen problemer med aircondition. Så er det bare indretning af værkstedet og alt det her, ham der har været her før, han skal hente det, og sammen med, jeg regner med borer og sådan noget herovre, han også tager det med. Men ellers så er det klart til at jeg kan indrette, og på et eller andet tidspunkt få fat i en lift, og i fremtiden dækapparat og sådan noget, men det vigtigste for mig på et eller andet tidspunkt, det er at få en lift, så jeg nemmere kan gå og lave biler. Men ja, det var egentlig sådan set det, jeg havde for den video her. Så tusind tak fordi I har set med, og hvis I kunne lide videoen, så husk at like videoen og subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i næste video. Kan I have det godt?